Velkommen til videopodcasten for dig, der gerne vil være mentalt stærkere. Mit navn er Bjarne Nielsen, jeg er NLP Master Coach, og jeg er drevet af at hjælpe mennesker med at udnytte deres fulde mentale kapacitet og have et stærkt og positivt mindset. Så kører vi igen endnu en episode af podcasten, videopodcasten 1% bedre hver dag. Til dagen i dag, den er speciel, fordi jeg har en gæst i studiet, Jack Filak Nielsen. Og Jack, du er et menneske, som jeg har enormt stor respekt for. Jack møder jeg første gang i 2013 i forbindelse med en ferie på Club La Santa Sport, tror jeg. Ja, rigtigt. Ja, ja, ja. Fordi du er kæreste med Karina, som er gode venner med min bedre halvdel, Leila. Ja. Hvorfor er det så, at jeg har haft lyst til at invitere Jack herind i dag? Jamen, den der respekt, beundring, som jeg har, det er fordi, at Jacks historie, som jeg er sikker på, at han vil dele med os her i dag, synes jeg er inspirerende, for der er noget mod, der er noget modgang, der er det her med at gå på en knivsæg, overlever eller dør jeg, fordi du har blandt andet været professionel soldat og udsendt 3 gange i Kosovo, Irak og Afghanistan i 0'erne, hvis jeg husker rigtigt. Ja, rigtigt. Derfor er jeg enormt glad for, at du har lyst til at være med her, og det som du sagde jo, det var ja, fornemmede jeg. Du har også glædet dig, men du har heller ikke kunne sove de sidste par nætter, eller hvordan? Nej, det er jo, nu har jeg jo fået nogle spørgsmål, inden jeg skulle hertil, ikke? Og det er jo, det er nogle gode spørgsmål, og det har jo, hvad kan man sige, det er nogle svære spørgsmål, fordi det er jo virkelig, man skal virkelig ind til kernen, og jeg er jo per definition nok lidt en person, som meget tager tingene, som de kommer. Ja. Impulsiv. Og det, som nu her, nu er det jo mange år siden, hvor jeg sådan kommer tænkt tilbage, hvorfor gjorde jeg det her? Ja. Lå der noget dybere, ja, som jeg gjorde? Ja. Og der har jeg ligget her de sidste to aftener og virkelig funderet over, jamen et med soldat, men også nogle af de andre valg, jeg har truffet, ligger det helt tilbage fra min barndom, alle de her ting. Så det har været en god, sund proces for mig selv, faktisk. Fedt. Og det er jeg glad for. Og vi er ikke langt kommet i gang endnu. Altså. Nej, det er det, vi er ikke startet. Ja. Så det er godt. Men det er jo også et tegn på, tænker jeg, en af de her ting, som jeg synes kendetegner dig, det her med, at det er godt at være forberedt til en vis grænse, og så samtidig, og det ved du meget bedre end mig, jeg har ikke været soldat, men den her med at sige, ja, men en ting er, at vi er forberedte, men vi ved ikke, hvad der sker om 5 minutter. Nej. Og det er jo sådan en, jeg tror også, det bunder for noget selvsikkerhed, eller en tro på, at vi kan tingene ved at gøre det igen og igen og igen. Det er fuldstændig rigtigt. Altså, vi har jo et slang i forsvaret, der hedder, at du kan træne og træne og træne, det er lige indtil du rammer fjenden. Ja. Fordi at du kan ikke sætte et scenarie op. Det kommer altid uventet, når du mindst venter det. Ja. Men så er det jo der, din træning den tager over. Ja. Så i forsvaret, der ligger man jo planer ned til den mindste detalje. Mm. Men mentalt, så skal der også være en buffer, hvor man sådan tænker, men... og det har jeg jo oplevet flere gange i Afghanistan, at, at vi ryger et baghold eller andet, hvor man overhovedet ikke er klar på det, men rent instinktivt, så din træning tager over, og så virker det bare. Ja. Det er, så det har du fuldstændig ret i. Ja. Mm. Sådan rent fysisk placeret, fordi du er opvokset i Sydfyn, og bor nu i Sjælland, Ølstykke. Ja. Ja. Og familiefar? Ja, er jo gift med Karina. Ja. Vi har to små dejlige piger. Det er det. I dag arbejder jeg som forsikringsrådgiver inde ved Tryg, og har en lille sidegeschæft som oversergeant i reserven, hvor jeg i dag også uddanner folk både i primært i hjemmeværnet, men også i en lille smule i herren. Ja. Og det er jo, jeg synes jeg er en fed kombi. Så det får jeg min tid til at gå med. Ja. Ja. Og udover det, hvad er du så ellers optaget i dagligdagen her i 2021? Jamen altså, det er meget egentlig, det der inden corona, så var det jo meget sport også, altså squash, vi har jo også spillet med hinanden. Ja, det har vi. Og det er jo også igen her, hvor efter jeg stoppede forsvaret, så og fodbold, som har fyldt rigtig meget, det lagde jeg ligesom på hylden, og så
i og med, at jeg har giftet mig med Carina, det har jo virkelig været en squash-familie, men så er jeg jo ligesom kommet med ind der. Og det har fyldt rigtig meget, hvor jeg ligesom har prøvet at sådan, okay, hvad kan det her talent række til? Ja. Og det er jo også det her, hvor bare i hverdagen, og det behøver jo ikke at være de store ting, men hvor man lige bliver trukket ud af det her hamsterhjul, og kan arbejde med sig selv. Jeg har et mål om at nå sådan, ikke? Ja. Så træne derhen af. Så familielivet, arbejdet og sport, det, jeg tror, det er meget traditionelt et eller andet sted. Men, og det er jo en af de ting, som jeg beundrer hos dig, der, da jeg mødte også, det er den her sult, eller nej, jeg har en krop her og en hjerne, der er skabt til noget mere. Mm. Altså, jeg vil gerne dygtiggøre mig, jeg vil gerne udvikle mig, og historien er jo, at jeg interviewede dig i at være en mental vinder i 2013, hvor du siger, at en af de her ting, som du er lidt optaget af, eller også som er med til at gøre dig mentalt stærkere, det er det der med at prøve at flytte grænserne for, hvad jeg kan. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Altså, det er, og det er jo også en af de ting, som jeg egentlig har prøvet at finde svar på her de sidste par dage. Hvorfor er det, du gør, som du gør? Hvad giver det dig? Mm. Altså, selvfølgelig så er det nærliggende at sige, at det giver mig en rigtig masse god energi. Mm. til hverdagen. Men det giver mig også det her med, at man trækker nogle grænser, man rykker sine grænser, som giver i sidste ende noget større overskud i hverdagen. Ja. Og det er jo noget, som jeg bevidst ubevidst trækker på den dag i dag, med for eksempel en af de spørgsmål, jamen, hvad er din karriere forsvaret? Hvad giver det dig i hverdagen? Jamen, det giver mig automatisk et større overskud. Jeg har måske mere tendens til pytknappen. Ja. Hvor man kan sige, hvis jeg tager min kone for eksempel, som måske mere bekymrer sig om ting, hvor jeg sådan, ved du hvad, det skal nok gå, fordi sådan. Ja. Men det giver mig også, altså det her, det giver mig et kick, og det giver mig en boost, og det giver mig noget selvtillid, når man prøver sig selv af. Når jeg sådan tænker, hvad har du gjort inden for de sidste par år? Jamen, jeg har jo for eksempel løbet et maraton. Stærk. Jeg er ikke nogen løber. Jeg er crossfitter. Jeg er squashmand. Ja. Jeg har en god standardform, men ikke noget prangende. Nej. Og her der en af de ting, som jeg har prøvet, det var også simpelthen, at jeg havde en kammerat, som ringede til mig en onsdag og sagde, hvad jeg skulle om søndagen. Og jeg troede egentlig, det var noget socialt samvær, vi skulle have noget god mad og så videre, men så siger jeg, ved du hvad, hvad siger du til, vi løber en maraton på søndag? Okay. og som jeg nu er impulsiv, så siger jeg, det gør vi. Og det skal lige siges, historikken er jo, at mig og min kammerat her har jo været i forsvaret sammen. Ja. Vi har været nede i Holland og gå verdens største militærmarch, hvor vi går 160 km med uniform og taske. Og det var jo så maraton 4 dage i streg. Yes. Det er også, skal jeg lige hilse at sige, fysisk hårdt, mentalt hårdt. Ja. Fordi der når man også en græns. Men som han sagde til mig, jamen altså, hvis vi kan gå 4 gange maraton, så kan vi også løbe en. Ja. Og så tænkte jeg, ja, hvorfor ikke? Nu prøver vi det. Ja. Og jamen, jeg nåede ikke så meget som at løbe 100 meter den uge der, hvor jeg så tænkte, jamen ved du hvad, så må vi fylde depoterne op, og så må jeg gå ind i min mentale mindset. Ja. Fordi det, jeg synes, der er rigtig, rigtig interessant med sådan noget her træning her. Og det er jo det fysiske. Du kan, de fleste mennesker kan træne sig op til noget. Mm. Men på et tidspunkt, så rammer du muren. Ja. Og det er der for mig træningen. Når jeg er i det, så skal du ikke spørge mig om det, fordi så kan jeg ikke overskue det. Nej. Men før og efter, jamen når du går i gang med det her, og jeg kan huske turen meget, meget tydeligt den dag i dag. Nu er det godt nok nogle år siden, men de første 10-15 km, det gik rigtig, rigtig fint. Ja. Vi havde jo et mål om, at vi skulle nå inden 5 timer, ja. Og det er jo ikke nogen prangende tid. Men når du ikke har løbet, så skulle vi ligesom sige, okay, vi skal holde os inden for den her tidsgrænse. Ja. Og de første 10-15, det gik rigtig fint. Da jeg rammer, jeg kan huske, det var inde omkring Søerne, der rammer vi en halvmaraton. I der København. Løber vi ind i København. Ja. Der havde jeg ikke lyst mere. Okay. Der var jeg fysisk fuldstændig færdig. Mentalt rigtig, rigtig træt. Ja. men min kammerat, altså der er vi gode til ligesom at skubbe hinanden. Ja. Min kammerat her er noget større end mig. En god, robust fyr. Ja. Og jeg havde egentlig troet, at jeg skulle trække på ham.
Men han er også mentalt rigtig, rigtig stærk, og der lukker vi bare os ind i os selv, ja. Og der var han også med til ligesom at skubbe mig, og jeg var med til at skubbe ham. Og jamen, fra 21 og frem, jamen, altså, det, kroppen er jo simpelthen ved at gå fra hinanden. Ja. Og det er simpelthen det her mindset, hvor du simpelthen... og jeg har det her billede, og det er jo også en af de spørgsmål, du har skrevet. Det vi snakket om, ja. Jamen, hvad er det, du... Altså, er det lugt? Er det lyde? Altså, hvad er det, du ser, når du er nede? Og al den tid, jeg kan huske tilbage, ja. Så ser jeg én ting. Ja. Og det er, at jeg ser mig selv foran et spejl. Yes. Kigger på mig selv. Og det, der ligger i det, det er, at det er så nemt at træffe det nemme valg. Det er så nemt. Og det, der hele tiden går igennem mit hoved, det er, nu har jeg løbet 21. Jeg har brugt x timer på det her. Mm. Jeg er træt. Nu kan jeg stoppe. Og så om 2 timer, når jeg har drukket en sodavand, spist en pizza, ligger under dynen og har det godt, så vil jeg have rigtig, rigtig svært ved at se mig selv i spejlet. Fordi når du siger A, så siger du også B. Ja. I min optik. Ja. Og det er en glidende overgang til det her mentale taber. Okay. Ja. Og det vil jeg simpelthen ikke kunne se mig selv i spejlet. Nej. Så det har jeg aldrig prøvet før. Men da vi rammer Rådhuspladsen, og der er cirka 2-3 km tilbage, så kan jeg jo godt se, at nu er vi i mål. Og der er mens jeg løber, der begynder at græde. Ja. Fordi at jeg er så mentalt tømt. Mm. Og nu synes jeg jo selv, at jeg er måske lidt den lidt firkantede type for forsvaret osv. Og det var faktisk en anden side af mig. Fordi altså, jeg var når du siger, undskyld, jeg har været firkantet med ikke at vise følelser, eller hvordan? Ja, du ved, den, altså det her med at ja, være sådan lidt firkantet og altså, på med arbejdshandskerne og så bare frem, ikke? Ja, ja. Men jeg kan huske omkring Rådhuspladsen her, så kan jeg simpelthen bare mærke, at følelserne de vælter op i mig. Det har jeg aldrig prøvet før. Jeg har ikke prøvet det som udsendt soldat eller tidligere. Men det var simpelthen 5 timer i smertehelvede. Mm. Altså både mentalt og fysisk, ja. Hvor jeg kunne se, at det var en ende for det. Og det løftede mig jo. Jeg voksede jo en meter efter den tur. Ikke? Og det gør jo bare, at altså på visse punkter, jamen, så er man bare for mig i hvert fald klædt bedre på. Ja. Til når man møder nogle andre situationer. Fordi hey, hvis jeg kan løbe en maraton uden at have trænet, og det siger jeg selv den dag i dag. Ja. Hvis jeg møder en udfordring, så vender jeg hele tiden tilbage til det her og siger, hey, prøv at høre, det kan du sagtens det her. Ja. Det er jo fantastisk inspirerende til lytterne og seerne, netop det her med spejlet. Og det er jo faktisk blevet sådan lidt i podcast-serien, at den allerførste Leila Sune Jørgensen, som faktisk har anbefalet, at vi vil gerne have dig i studiet, og tak til dig, Leila, og du har faktisk også stillet et spørgsmål, men arbejder også med noget, der hedder spejløvelsen. Og nu har jeg så døbt den her, at det her det er Jacks spejløvelse, med at se sig selv i spejlet. Ja. Ja, det er fantastisk. Så er jeg lidt nysgerrig på, når du så ser dig i spejlet, ja. Er der sådan nogle lyde, eller hvad mærker du? Ja, altså, der er ikke lyde, der er ikke lugte, men der er nok nærmere dårlig samvittighed. Okay. Det er nok det, der rammer mig. Altså, nu har vi snakket om det her, den her maraton, både mentalt, men også fysisk. Ja. Men jeg husker tydeligt i Afghanistan, som var min sidste udsendelse, ja. Hvor hvis vi skal sådan fra starten af, der fik vi jo at vide, at vi skulle køre ud i ørkenen. Vi skulle observere på lange afstand. Det vil sige, den største sandsynlighed for at blive ramt, det ville være vejsidebomber. Og det var der ikke så meget af dengang. Nej. Så og vi er i 2008. 7. Ja. Og på daværende tidspunkt, 1,5 måned forinden, der sidder jeg på Roters og er guide. Ja. Kører på min 10. måned, har det fantastisk dernede, men kunne også godt mærke, at jeg manglede noget. Jeg manglede noget fra mine andre udsendelser, som jeg ikke rigtig har fået med. Ja. Og hvor gammel er du på det her tidspunkt, hvor der er Roters på? Jamen, der er 5-26. Okay. Mm. Og så får jeg muligheden for, at der er en, der ringer til mig og siger, Jack, prøv lige at høre her. Det her er juni måned. Ja. August måned, der skal vi til Afghanistan. Og det var med Livgarden, hvor jeg skulle til at sige født og opvokset. Ja. Vi står og mangler en god mand her. Vil du med? Mm. Og jeg havde jo egentlig gået med tanken om, når jeg var færdig med Roters, og så tage afsted. Men nu havde jeg jo en fribillet, og samtidig så havde jeg boet på Roters et lille år. Mm. Og det var egentlig begyndt at kede mig lidt. Ja. Så jeg fandt en god overgang med min chef.
Så cirka en måned til halvanden, før vi tager til Afghanistan, der står jeg i Danmark og får min uniform på, og på en øvelse, sidste afsluttende øvelse, og så skal jeg til Afghanistan. Så det var lidt en, du ved, fra den ene grøft til den anden. Ja. Og i forbindelse med det, så skulle vi jo, og den blev jo solgt på, at jeg skulle køre ud i ørkenen. Og det, den kunne jeg sagtens byde ind på. Ja. Da vi så er i Camp Bastion, som ligesom er hovedlejren dernede i den sydlige del af Afghanistan. Ja. Vi skal ned i et område, som er farligt, hvor de opererer rigtig meget Taliban. Der får vi at vide, at situationen er blevet lidt anderledes. Så nu skal vi ikke køre rundt ud i ørkenen. Nu skal vi ned og erstatte en britisk enhed, som er meget, meget presset. Ja. Ned i noget, der hedder Green Zone. Så fra at gå på lang afstand til faktisk at være helt inde på fysisk afstand. Ja. Og der kan jeg huske sådan en briefing, vi fik inden af Kim Christensen, som i dag er som arbejder med hofmarskal. Lige præcis. Udnævnt, tror jeg, han lige blev. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Lige præcis. Ja. Fantastisk mand. Ja. Fortæller, jeg husker det, som var det i går, hvor han på en sådan stor planche siger, at det her område her, det er der, vi skal arbejde. Og det var bare rødt. Ja. Forstået på den måde, at det er et farligt område. Ja. Så det skal vi ned og arbejde ned i. Og vi skal ind og arbejde på korte afstande. Mm. Og der kunne jeg godt mærke på mig selv, det her det er noget lort. Ja. Kort sagt, hvad fanden laver jeg her? Ja. Altså, for 2 måneder siden sad jeg nede på stranden på Rhodos. Men der havde jeg sådan igen, okay, når du siger A, så siger du også B. Ja. Og det er jo igen med det her billede, og man kan sige, at de var rigtig gode til ligesom at forklare, hvad der skulle ske, og ligesom få noget motivation ind i os. Prøv at høre, vi er langt stærkere end dem, og sådan. Men jeg tror det var 2 eller 3 af mine kollegaer, jamen, de nåede aldrig ud af lejren. De tog den første billet hjem. Ja. Fordi de kunne simpelthen ikke klare det her mentale pres. Fordi man kan ikke forestille sig det mentale pres, der er, når du ligger i en briefing og får at vide, jamen, du skal ned til et område, hvor folk gerne vil slå dig ihjel. Og de synger gerne sang om det bagefter. Ja. Ja. Det er så forskruet og så anderledes, som vi er vant til. Ja. Så der står man lidt der i midt 20'erne og tænker, okay. Og det er jo igen det der med, at man har en plan, indtil man har en anden plan. Ja. Og det bliver man god til i forsvaret, og operere lidt sådan, jamen vi har den her, men vi skal også kunne afvige, og derfor har vi nogle standarder. Ja. Så vi rykker ned i Afghanistan, og den første periode, som jeg husker det, 1,5-2 måneder, der kører vi på, fordi britterne var presset, og vi skulle have Taliban væk. Ja. Og det gør du på en måde, og det kører jeg lige på. Ja. Så der har vi jo også, og det er jo stolt af at kunne sige i dag, at der var vi jo med til at skrive noget Danmarks historie. Ja. Hvis man kan sige det på den måde, altså vi var jo blandt de første danskere, som decideret har angrebet fjendtlige stillinger siden 1864. Okay. Mm-hmm. Og det var hardcore krig det her. Ja. Altså kør på, finde og slå ham ihjel. Ja. Og det er jo svært for, altså det kan jo være svært, jeg er jo bare Jack nede fra Sydfyn. Ja. Altså jeg er jo bare mig, men der er det, vi har hinanden, men selv også, der skal du virkelig, altså min opgave var jo, jeg gik forrest i min gruppe. Og du er delingsfører, eller hvad? Nej, jeg var bare menig soldat. Jeg var konstabel. Ja. og min opgave var, at jeg gik som forrest i vores gruppe. Og når vi skulle ind og finde Taliban, jamen, så skulle vi, jeg mener, rydde bygninger. Ja. Og der gik jeg ind som den første. Okay. Så det her med, og du kan godt træne det mange gange, men den dag, hvor du står foran den første dør, og du skal sparke den her ind, og du ikke ved, hvad der er på den anden side, der er din krop, den skriger. Løb. Ja. Og det er jo det her med, jamen, hvordan reagerer man også som det her menneske? Ja. Du kan jo reagere på nogle forskellige måder. Ja. Du kan handle, og du kan løbe væk. Ja. Alt i min krop siger, løb væk. Ja. Fordi det her, det er farligt. Ja. Og det er jo meget det her med fight or flight, som det hedder. Præcis. Kæmpe eller flygt, eller frys, som er en tredjedel af det. Ja. Og der har jeg stået i nogle flere situationer, hvor jeg tænkte, jeg overlever ikke i dag. Og det er virkelig et mindset, og det er ikke noget, jeg har trænet. Som sådan, jeg tror, som vi snakker om med min barndom og sådan nogle ting, jeg tror, det har kommet med, at jeg blev hærdet med tiden. Fordi det er jo ikke noget, jeg tænker sådan til hverdag. Det er meget, meget svært at kunne jeg forestille mig at træne til sådan noget her. Men der har jeg det her billede igen, og jeg kan huske det, står foran den her dør her. Ja. Taliban kan stå inde på den anden side, og lige så snart jeg åbner den her dør her, så bliver jeg skudt. Det er det mindset. Og adrenalinen kører på 300, pulsen. Men der er det her billede igen. Jeg har 5 drenge bag ved mig, som ligger deres liv i mine hænder. Ja. Og jeg ligger mit
liv i deres hænder. Ja. Jeg kan ikke fejle nu, om det så koster mig en kugle. Så vil jeg aldrig nogensinde kunne se mig selv i spejlet. Jeg vil aldrig nogensinde kunne tilgive mig selv, hvis jeg trak mig ud her, og nogle af mine drenge her kom galt et sted. Ja. Det vil jeg simpelthen aldrig nogensinde kunne acceptere. Og det er igen det her med, når jeg har sagt A, så har jeg også sagt B. Ja. En af de ting, som jeg tænker, og jeg har jo ikke været der, men der sker noget med hårene på mine arme her, altså det der, når du fortæller det her, også da jeg lyttede til interviewet med dig i 2013, altså den her med, at jamen, der er en eller anden korpsånd eller teamånd, altså vi er der for hinanden, og vi hjælper hinanden. Ja. Og det er jo også, det fortæller du i 2013, og det fortæller du også stadigvæk nu her. Ja. Og så er der jo nogen, som siger, jamen når man nu er soldat, hvad, slår man nogen ihjel, er man klar til at trykke på aftrækken, alle de der ting. Jeg fornemmer på dig, at du er klar til at tage kampen op, og det er et spørgsmål om at overleve. Ja, men det er det, og det er ikke, og det er ikke noget, jeg snakker om til hverdag. Mm. Og man bliver altid spurgt, når man kommer hjem, to ting. Har du tjent mange penge, og har du slået nogen ihjel? Ja. Jeg har det sådan lidt... Når vi sidder i forum som det her, så kan jeg sagtens snakke om det. Ja. Men sidder jeg ude og hygger med venner, eller der kommer fremmede ind, og hov, har du slået nogen ihjel, så har jeg faktisk ikke lyst til at snakke om det. Nej. Fordi det er en forkert indgangsvinkel, ja. Hvis jeg kan sige det på den måde. Mm. Og det er jo svært, og nu har jeg været både i Kosovo, jeg har både været i Irak, hvor der havde været sket nogle forskellige ting hver gang. Jeg var for eksempel i Irak, dengang vi havde Mohammed-tegningerne fremme, hvor det blussede op. Ja. Der var jeg i Iraks næststørste by. Ja. Der var også rimelig meget go på den dernede. Ja. Men jeg har aldrig nogensinde stået i en situation, jeg har været tæt på, men jeg har aldrig stået i en situation, hvor jeg skulle skyde mand. Nej. Og det skal heller ikke misforstås, det her. Men det var også det, at jeg... Ikke det her med at skyde nogen, men hvis du er fodboldspiller, er du squash, er du, altså, så træner du, og du træner, og du træner. Jeg har spillet fodbold i mange år. Mm. Jeg har trænet 3 gange om ugen for at være god til mit håndværk. Ja. Og det kunne jeg bevise hver lørdag eller om søndagen. Ja. Nu har jeg været i forsvaret siden 2002, ja. Og har haft de her udsendelser, og jeg har altid følt, at jeg manglede noget i mit håndværk. Mm. Derfor så sagde jeg også ja til at tage til Afghanistan, fordi nu skulle jeg blive rigtig beskidt. Altså ud og kravle og tæt på fjenden. Og det er rigtig, rigtig svært at forklare, uden at det skal ikke misforstås. Men jeg manglede simpelthen at kunne bevise over for mig selv, at jeg er god til det, jeg laver. Ja. Og det kan du altså kun på en måde, og det er at være derude. Fordi ellers så, også med min træning den dag i dag, altså for mig det vigtigste, det er, at jeg har et mål for enden af tunnelen. Hvis jeg ikke har et mål, jamen, så begynder det at kede mig, og så mister jeg simpelthen gejsten og gnisten for det her. Ja. Og det kunne jeg, og det havde, altså, og det var ingen tvivl, at det kunne jeg godt i Afghanistan, fordi Afghanistan ville gerne slås. Ja. Så det var faktisk grundlæggende derfor, at jeg tog afsted, at her, der nu kan jeg prøve mit værktøj af. Ja. Og vi snakker jo om inden, for jeg har lyst til at spørge dig, har du så taget livet af nogen? Og det er helt op til dig, om du vil svare på det eller ej, fordi en af mine venner, uden sammenligning overhovedet, fordi her snakker vi liv og død, men var optaget af det her med at træne sig op til triathlon. Ja. Og så med det, som du siger med målet, jamen, har jeg så lavet den rigtige træning? Ja. Hvor så konkurrerede han slet ikke, hvor jeg tænkte, har du ikke lyst til at komme til nogen konkurrencer? Mm. Nej, det er fint bare at være i træning. Ja. Og der hører jeg dig sige det, jamen, har jeg trænet rigtig fodbold? Har jeg trænet rigtig squash? Har jeg trænet rigtig i mit professionelle erhverv som soldat? Mm. Ja, altså det der er i Afghanistan, det er, at uden man, altså hvis man skal trække en parallel for den civile, så kan man måske trække lidt en parallel for det, der var i Vietnam, uden at det sådan helt kan sammenlignes, for vi gik ikke i en jungle. Nej. Men vi er nede i Talibans altså baghave, ja. Og de ved, at de er gode til at lave det, de er. Vi er teknologisk langt overlegen, men helt nede på, kan man sige. Mand, eller nærkommende? Ja, altså helt ude i fletten, som vi kalder det, helt ude ved linjen, jamen så frontlinjen, jamen så er det mange gange, de gør de er gode til. Ja. De ved jo godt, at vi er bundet op på masser af regler, hvornår må vi det, og hvornår. Ja. De har ingen regler, nej. Og de skyer ingen midler for at komme os til livs. Nej. Så
jeg ved ikke, hvor mange kampe vi har været i. Jeg vil skyde på i stedet mellem 15 og 20. Ja. Små som store. Ja. Og jeg kan ikke sige den dag, om jeg har skudt nogen. Nej. Jeg kan bekræfte, at jeg har én gang ud af de cirka 20 gange, har jeg set en talbaner. Ja. Så mange gange, så kæmper du med det her spøgelse. Mm. Og du bliver skudt for nogle retninger, du får nogle sider af, og så antager du, at det må være i den her retning. Ja. Om jeg har skudt nogen eller ej, jeg vil sige så meget, at det største issue, jeg har haft, efter jeg er kommet hjem, det var, at dengang, hvor jeg kunne se nogle talbaner, der kunne jeg se tre. Ja. Og der får jeg en funktionsfejl i mit gevær, der gør, at jeg ikke kan skyde dem. Okay. Det er den største hurdle, jeg har haft, og det var noget, jeg drømte om, da jeg kom hjem. Mm. Så ja, jeg var klar til at slå ihjel, og jeg ville gerne slå ihjel. Ja. Fordi enten så er det ham, eller så nogle dage efter, så kører vi på et eller andet, der siger bum, som de har placeret. Og det har jeg ingen skrubler med. Nej. Så min største hurdle, det var, at i det, jeg skal til at skyde, så funktioner mit våben, det laver en funktionsfejl, så det ikke kan skyde. Og altså, og den film kan man faktisk se på YouTube den dag i dag. Vi havde Rasmus Tandholt ude og filmer os. Det er ret heftigt, den her kamp. Og der er lige en kort, og det er faktisk første gang, Rasmus Tandholt filmer en talibaner. Men han filmer dem faktisk. Ja. Og jeg skal til at åbne op og altså skyde dem. Ja. Og der får en funktionsfejl, mit gevær. Vi deler et link til den YouTube-video, hvis den er tilgængelig. Det er den. Den er på YouTube. Ja. Så der kommer et link her, så vi kan gå ind og se den. Ja. Og det giver jo rigtig god mening også, det her med, hvilket perspektiv vi ser det i, og den her med at sige, jeg er der for mine kammerater. Mm. Og hvis det ikke er fjenden eller talibaneren, jamen så kan det være, at det er mig eller i morgen. Det er meget, igen, det er svært for den almindelige dansker at sætte sig ind i det. Ja. Fordi det er sådan, og jeg kan huske en af de ting, der kom frem dengang. Det skal lige siges, det her, nu var vi jo de første, der angreb siden 1864. Ja. Herre fru Jensen var ikke klar til det her. Nej. Jeg tror faktisk heller ikke forsvaret, hvis jeg skal være helt ærlig, var klar til det, vi skulle ned og lave. Nej. Altså vores udrustning og så videre var måske ikke helt til den opgave. Nej. Men der er det jo heldigvis, at, og det får man jo bekræftet mange gange, at danske soldater er blandt de bedste danske, eller blandt de bedste soldater i verden. Ja. Fordi vi kan handle, som vi gør. Ja. Okay, fint nok, vi er begrænset her, men så finder vi en anden mulighed at gøre det på. Ikke? Ja. Nu tabte jeg faktisk lige... Nej, tror, det er så fint. Det samler den op. Det er okay. Ja. Fordi den her rejse, noget af det, som jeg sådan har lyst til at spørge om også, det er lidt som Leila spørger om det her med, men en ting har været i den her overleve eller dø situation, Afghanistan, Irak også, hvor det er spidset til i forhold til Kosovo. Hvordan bruger du de ting i dag? Og vi snakker om inden også, jamen, der er jo kæmpe stor forskel i at være på fletten eller i fletten, eller hvad du kalder det der med frontlinjen. Og så være hjemme ved familien og skal på arbejde, når der er kø ind ad Frederikssundsvej. Der er nok ingen vejside på, nu laver lidt sagt det, altså hvordan? Altså det er jo, som jeg sagde før, altså jeg tror sådan, hvis jeg sådan helt generelt, og det er jo ikke noget, jeg sådan tænker over til hverdag, men jeg er nok sådan lidt mere afslappet, end jeg tidligere har været. Herregud, godt. Gulvet er måske lidt beskidt, ved du, at vi gør det i morgen. Mm. Nu skal vi lige have styr på papirerne, nu skal vi ud af døren, ved du, at det klarer vi i morgen. Den opvask eller vasketøj, ved du, at det gør vi i morgen. Ja. Og det er jo nogle gange det her med, og det er ikke usædvanligt, at når man kommer hjem som soldat, og jeg har hørt om mange kollegaer, der blev skilt, når de kommer hjem. Ja. Fordi det, man mærker, det er, at når du tager afsted, og du kommer hjem, så har du været på en personlig rejse. Mm. Men Danmark og folk, jamen, de er det samme sted. Ja. Så det kan være rigtig, rigtig svært. Og når man kommer hjem, så skal du snakke med psykologer. Og det, som en psykolog sagde til mig, det er, Jack, nu har du været i Afghanistan i et halvt år. Den tur, og det var jo, altså, når man snakker hold 4 i Afghanistan, så ved alle godt, hvad det drejer sig om. Fordi det var ekstraordinært. Det var, ja. Det er svært at forklare. Altså der er nogle enkelte ting, hvor jeg sådan med mit arbejde og med min sport, der kan jeg godt mærke, der er meget fokuseret. Ja.
Ja. Men de her daglige ting, der er det sådan lidt, ja, ved du hvad, vi skal nok nå det. Og det er jo svært for Karina nogle gange, altså min kone. Mm. Fordi hun har jo sine kasser, hvor jeg er sådan, ja, ja, det skal vi nok nå. Ja. Det er sådan nok sådan det typiske, men også selvfølgelig i mit arbejde, hvor jeg har fået en masse fantastiske ting fra forsvaret, som jeg bruger som redskaber i dag, gennem uddannelse og sådan ting. Ikke? Ja. Så, men ja, det er nok det, sådan, jeg bruger sådan mest i min hverdag. Mm. Ja. Så det her med, at pytknappen er veludviklet, eller veludviklet ja, hos dig i forhold til mange andre mennesker, ikke for at sige noget om Karina, men altså den her med, ja. Og det, du skal jo tænke på, når vi var nede i Afghanistan, altså jeg har sovet under åben himmel ish i 3 måneder. Ja. 4 måneder. Ja. Jeg har sovet blandt mus, og altså ude ved frontlinjen, der er ikke noget luksus. Nej. Den eneste kontakt, vi havde til omverdenen, det var en satellittelefon. Jeg har ikke noget bad. Nej. Altså, når jeg skulle på toilet, så var det en pose. Ja. Når vi skulle af med det her, så var det på et bål, og så brændte det. Ja. Altså, det er derude, vi er. Mm. Så derfor de her hverdagsting, og det er det, og jeg vil ønske, at jeg havde den her følelse hver gang. Men hver gang jeg har været kommet hjem, kommer jeg hjem til noget struktur, altså en infrastruktur i Danmark, busserne kører. En simpel ting som at åbne køleskabet, og der er kold mælk. Ja. Eller du tænder for bruseren, og der kommer varmt vand. Det er sådan nogle ting, som jeg på sådan... Ej, hvor er det dejligt. Og jeg vil ønske, men man vender sig jo til sådan ting. Ja. Men bare for at sige, jamen, det er meget primitivt, hvad vi har været ude for. Ikke? Og det er jo sådan noget, hvor bare sådan, ja, herregud, altså, det skal nok gå. Ja. Ja, ikke? Og ikke fordi jeg kan sammenligne min rejse med din rejse og have med at være soldat, men det her med netop at komme ud og opleve andre kulturer, altså det har i hvert fald givet mig, jeg tror, jeg har besøgt 35 lande eller sådan noget, at sige, jeg sætter bare pris på det her, jeg har i min dagligdag herhjemme. Mm. I morges, så, da jeg skulle i bad inden, og jeg havde været ude at løbe og tænkte, nu kommer du og besøger mig her i dag. Og jeg har fået sådan en vane, og det er jo ingenting i forhold til alle dem, der vinterbader, Jack, som du også gør. Ja, ja, ja. Men at jeg lige tager 20-30 sekunder under den kolde bruser. Mm. Og der øvede jeg netop med den her med at sige, jeg kunne vælge at gå med den her følelse, hold op, det er koldt. Mm. Eller jeg kunne vælge at have det her perspektiv på, nej, hvor er det fedt, det er første gang i 14 dage, jeg er i bad, og lige om lidt, så skal jeg ud og have morgenmad. Jeg kan bare åbne køleskabet, ligesom du siger der. Mm. Så den her evne til, og det er i hvert fald noget i bunden hos dig, at sige, nå, jamen, pyt, det kunne være meget værre. Mm. Altså. Mm. Men det er jo svært at forstå for den enkelte. Ja, det er. Altså dem, som går hjemme, fordi de kører rundt i det samme, hver evig eneste dag. Og det er jo, når du kommer hjem, og ikke har været vant til noget som helst luksus. Mm. Altså, det er jo feltrationer. Ja. De feltrationer, kan jeg huske, da vi kommer ned fra britterne, de er 3 år for gamle. Okay. Men det er jo konserves. Ja. Så sådan noget, det kan jo holde sig i. Men det er sådan noget som soldat, du accepterer. Mm. Jeg har været ude på operationer, hvor vi måtte ligge på jorden og sove. Mm. Med min frakvest, jeg fryser helvede til. Ja. Jeg har været våd, jeg har været nede og hente kammerater, der blev slået ihjel. Mm. Altså, skulle pakke dem ind i deres sovepose, hælde i en helikopter, og så pløje de væk. Ikke? Og så står du der om natten og har været igennem ild og vand. Ja. Ved du hvad? Altså, det er vasketøj der i morgen. Ja. Det tager vi. Ja. Der. Ikke? Ja. Så det er jo sådan nogle ting, som jeg synes, der er rart. Og at bare kan, ved du hvad, det skal nok gå. Mm. Men når det så er sagt, så har jeg selvfølgelig også nogle ting, hvor jeg tænker, det skal være plads. Altså, ja. Arbejde, min sport, og så selvfølgelig også nogle ting derhjemme. Det er jo ikke, så jeg trykker på pytknappen for alt. Nej. Det er det jo ikke. Men sådan generelt set, så det skal nok gå. Ja. Ja. Inspirerende. Mm. Mm. Ja. Se, der er så mange spørgsmål, jeg har lyst til at fyre af til dig lige nu her. Og konteksten er jo det her med at snakke om, hvad der kendetegner en person, som har et mentalt vinder-mindset eller adfærd. Og det synes jeg allerede, vi har været omkring. Og det modsatte, mental taber og mindset eller adfærd. Fordi nu, da jeg interviewede det første gang, så snakkede vi, og du nævnte også kort her, men der var nogle af mine kollegaer, da vi gik fra, at vi skal ud og patruljere på lang afstand, til at direkte være i zone, som siger, det skal ikke være mig. Mm. Og om det så er mental taber og adfærd, ej, det ved jeg ikke. Men hvis du sådan kigger på det i dag, også i forhold til, når vi lever i et velfærds Danmark, og alle kan få noget at spise, så du tænker, hvad kendetegner så en dansker med mental tab og adfærd, og forskellen i forhold til mental vinder. Det er også en af de ting, som faktisk har fyldt mig rigtig meget i dine spørgsmål. Fordi selve ordet, synes jeg, er utrolig negativt ladet.
Og jeg bryder mig faktisk ikke om ordet. Det er godt, fordi det gør jeg heller ikke selv. Mental taber. Ja. Fordi hvad er en mental taber? Min kammerat, jeg løb en maraton med, han prøvede sig af på en Ironman. Ja. Og besvimede 10 km før. Ja. Han bestod ikke. Er han en mental taber? Det synes jeg bestemt ikke, han er. Nej. Han har givet sig og givet sig for meget. Ikke? Mm. Altså, Esperanten, som ikke går igennem, er han en mental taber? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, det er meget individuelt. Mm. Jeg synes, det er meget individuelt. For mig personligt, så synes jeg nogle gange, det jeg støder på i min hverdag, det er jo dem her, som kører rundt i den samme tomrum. Ja. Som ikke, altså tag min egen mor, har arbejdet på en fabrik i 15 år. Det er samme dag ud og samme dag ind. Mm. Er det mental taber? Jeg vil nok bruge et andet ord. Mm. Men det her med, at folk ikke har... Jamen, ikke har behov for ligesom at prøve sig selv af, eller hvis man rent faktisk gør det, og så tænker, og det som jeg sagde til at starte med, det her med at træffe det nemme valg. Mm. Ej, det her, nu skulle jeg løbe 10 km. Jamen, jeg fik sidst ikke efter 5. Ej, det har jeg ikke lyst til længere. Nej. Så kan man så overføre til så mange andre ting. Nu behøver det jo ikke lige være det fysiske. Mm. Men det her med, det er ret svært. Så det har jeg ikke lyst til. Ja. Det kan jeg måske godt sådan tilsidesætte som... mental taber. Ja. Men det er meget individuelt. Ja. Det er det samme som mental vinder. Det er jo også meget, meget individuelt. Altså, hvor er det, vi ligger? Altså, hvordan er det, vi reagerer på de forskellige ting? Både fysisk, men også mentalt. Ja. Så det, jeg synes, det er et meget, meget svært spørgsmål. Det er det. Og det er også jo flere, som jeg snakker med, eller igennem de snart 200 mennesker til interviewet, så er der netop det her, nej, jeg bryder mig ikke om det der med, at mental vinder eller mental taber. Fordi det er enten eller og meget sort-hvidt, ja. Så det giver fuldstændig god mening, ja. Det som du siger her. Ja. Og det jeg hæfter mig ved, det er jo igen spejløvelsen. Jacks spejløvelse. Noterer jeg den er god. Sig, når jeg om 2 timer, eller efter den der cola og pizza, som du sagde med maratonløbet, hvad så? Mm. Kan jeg se mig selv i øjnene? Ja. Gjorde jeg mit bedste. Mm. Og det er jo også igen, som jeg gjorde i Afghanistan. Jamen prøv at høre, jeg kan godt sige stop herfra. Nu vil jeg ikke mere. Men når jeg så kommer hjem om en uge eller noget, og jeg ved, og jeg kan høre radioen, jeg kan høre i TV-avisen, Rasmus Tanner render rundt dernede og smider en film hjem. Mm. Hvis der sker noget dernede, jeg vil aldrig nogensinde kunne se mig selv i øjnene. Nej. Fordi nu sagde jeg af, så må jeg også gennemføre det. Ja. Og det er det billede, altså... om jeg laver noget sport, eller om jeg... men det er jo nok også mere, fordi det, som jeg hæftede mig meget i, dengang jeg var soldat, eller er soldat, det er jo her, at der er du afhængig af andre. Og man skal bare være... Og når man er afsted, så har du lidt din egen familie. Ja. Det er soldaterne. Ja. Når du er dernede. Ja. Man tilsidesætter faktisk lidt sin egen familie. Det kommer sådan lidt sekundært. Mm. Så sådan har jeg i hvert fald haft det. Hvordan andre har haft det, det kan jeg ikke udtale mig om. Men jeg har haft det sådan, de her drenge her, så vil jeg... det skal ikke misforstås, glædeligt tage et eller andet derude, kontra at tage hjem, og så er det min makker, der tager den i stedet for. Ikke? Ja. Det vil jeg simpelthen ikke kunne leve med. Nej. Og det er den følelse. Ja. Og er det så over i sporten, ikke? Jamen det er nemme valg. Det er så nemt at springe fra. Det er så nemt at sige, at slå ud i banen og sige, nej, jeg gider ikke mere. Mm. Det er så nemt. Og det er den, der ligesom holder mig i gang. Ja. Hvordan, har du altid været mentalt stærk, eller har der været nogle episoder i dit liv, at du har allerede sagt forsvar, men at du har jo også en stor passion for fodbold, og faktisk blevet scoutet til en anden klub, og det har fyldt rigtig, rigtig meget. Jamen det har. Tænker jeg tilbage på min barndom og op igennem teenageårene, så har jeg nok været den glade, udadvendte dreng, men utrolig usikker. Okay. Og det er vi mange, der kan ikke genkende. Det har jeg også selv været. Undskyld, jeg afmelder det ikke. Men det har det været, jeg har jo ikke haft den nemmeste barndom. Der har været noget alkohol involveret, hvad det hører med sig. Og det har været svært. Og det har også gjort, at jeg ikke har haft den samme støtte som så mange andre, så jeg har også haft svært ved at gå i skolen. Forstået på den måde, at jeg var ordblind. Jeg kunne ikke stave. Og det følger så en masse nederlag med, jeg har jo altid gerne vil være den bedste. Mm. Men når du ikke kan stave, og du ligger nede i den lave ende, jamen det er bare nederlag på nederlag på nederlag. Og det har været sindssygt svært. Ja. Sindssygt svært. Men til gengæld så var der en ting, jeg var god til, og rigtig, rigtig god til. Fodbold. Ja. Og generelt sport. Mm. Og det har givet mig, og det har holdt røven op på mig.
Og det har givet mig de her sejre, og det er jo, man siger, det er jo noget, der har fulgt mig med tiden, og det spidser sig til. Ja, jeg blev scoutet til Svendborg og får spillet en masse fodbold derovre, og har givet mig en masse sejre. Og jeg kunne huske, og jeg kan huske den dag i dag, at når jeg havde spillet en god kamp, og jeg kom hjem, jamen, jeg var lige blevet 20 cm højere, ikke? Og større, og det var bare altså et mentalt boost kontra den, jeg ved ikke hvad det modsatte er, men når jeg gik i skolen, jamen, så blev det blev suget ud. Mm. Altså fordi det var jo ikke en succes for mig. Nej. Så der fandt jeg noget her, som jeg ligesom hæftede mig i og prøvede at dygtiggøre mig. Ja. Og det har så fulgt mig op til igennem 20'erne, hvor jeg så også sådan tænkte, okay, jeg kommer måske også frem til, at jeg kommer ikke til at leve af fodbold. Mm. Og så kom forsvar, som jeg synes var super spændende, som jeg så hoppede ud i der, som så overtog faktisk lidt rollen for fodbold. Ikke? Ja. Og når jeg sådan, og det er jo også noget, så det som jeg sådan har tænkt på her de sidste par dage, ville jeg have været foruden? Nej. Fodbolden eller forsvaret eller hvad? Min barndom. Ja. Med alkohol og sådan nogle ting. Mm. Det er vi balancerer på et knivsæk lige i øjeblikket. Ja. Fordi jeg hørte en mand for noget tid siden fortælle, at som jeg tror han var tidligere jægersoldat, han fortalte, du finder ikke nogen jægersoldater her, der kommer fra en klassisk dejlig familie, hvor de har fået den rigtige opvækst og så videre og så videre og så videre. De jægersoldater, de kommer med noget ballast, som de har med tilbage, og nu kender jeg ikke så mange jæger, så det er bare hvad han fortalte. Ja. Og det synes jeg faktisk satte nogle ting i perspektiv hos mig. Ja. Så om jeg ville have det for at være foruden? Nej, fordi også i forhold til med mine piger, så er der nogle ting, jeg er blevet ekstra opmærksom på her, som, altså, som ikke skal... Altså, i rollen som far. Lige præcis, og beskytte dem mere for nogle forskellige ting. Ikke? Ja. Men det har jo givet mig en ballast med det, jeg har taget med, som også har været med til, at jeg har kunnet... Jeg har jo altid følt mig mentalt stærk. Ja. Og jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Nej. Og jeg har altså i Kosovo, min første udsendelse, jamen der jeg var på hold 10, der havde ikke været noget på Balkan i mange år. Lige pludselig så går ballonen op, vi er nede i Mitrovica på en by på størrelse med Odense, som går op i fur og flamme, altså ballade, og vi står med skjolde, og folk bliver skudt og sådan nogle ting. Og det har sådan set egentlig prallet lidt af. Jeg har fået en masse ting med, men det har ikke haft nogen indvirkninger. Nej. I Irak, ikke, med de her Mohammed-tegninger. Ja. Fra den ene dag til den anden, så gad de ikke springe amerikanerne i luften. Nu vil de ned og have fat i danskerne. Ja. Og fra vores område, hvor vores lejr var, til den by Al-Køne, hvor vi var, der var én vej og halvanden times kørsel. Altså ude ude noget ørken og værk. Ja. Ja. Så vi var så nemt et mål. Mm. Og jeg kørte i det, vi kalder bløde køretøjer. Ikke særlig godt pansret. Så hver eneste gang, vi kørte på den vej her, så tænkte jeg bare, det er kun et spørgsmål om tid, før jeg springer i luften. Ja. Eller på et baghold eller andet. Men igen, så er det sådan noget med, at jamen, det, meget af det har egentlig prallet lidt af. Mm. Men jeg har også sådan et skjold, når man ligesom tager uniformen på. Ja. Så man kan sige, du vil aldrig nogensinde være den samme, når du kommer hjem. Du vil altid have været, kan man sige, ændret dig som menneske. Mm. Men jeg tror meget af det her, det kommer fra en barndom, som måske ikke har været lutter lavkage. Mm. Så den er sådan meget, meget svær, men jeg tror i bund og grund, så kommer det derfra, at man oftest måske har været overladt lidt til sig selv, ikke? Og, ja. Og da vi snakkede i 2013, så har vi spurgt om det her, er der nogle bestemte personer, som har haft en rolle, eller som har været mentorer for dig, eller hvad skal vi kalde det? Altså? Ja, ja. Og der nævner du jo Allan og Peter. Ja. Kan du ikke bare kort fortælle om dem? Jamen, Allan og Peter var jo mine skolelærer. Ja. Og det var fantastisk med nogen, som faktisk forstod mig. Mm. Vi var, selvom de var mine skolelærer, så kom de ned på mit plan i forhold til, for de var også meget interesserede i fodbold. Ja. Og jeg kan huske Peter, hvad hedder det, han hjalp mig med ekstraundervisning. Ja. Og Allan var min skolelærer. Ja. Ham havde jeg gennem 10 år. Ja. Og der var rigtig, rigtig meget sparring i det. Altså, okay, nu har jeg haft en lortekamp. Og det kunne man jo så mærke på mig, hvor de sådan fik mig op igen. Og, og samtidig med også, nu jeg havde en god kamp, så sige, ja, du ved, sådan, fordi Allan, som er min skolelærer, var også træner ude i Svendborg. Okay.
Så han kunne jo også høre, hvad der blev sagt, og var ude at se kampe og sådan nogle ting. Så de her to i min folkeskole var nogle mentorer for mig, som også måske beskyttede mig en lille smule, fordi at jeg havde det lidt svært i skolen, ikke? Og så efter folkeskolen, jamen, så, du ved, så ryger man lidt videre, ikke? Og så har vi jo så mistet forbindelsen der, ikke? Ja. Hvor så nogle andre rollemodeller har taget over, eller nogen jeg har set op til, Kim Christensen for eksempel. Ja. Som var min chef. Som var leder i Afghanistan. Han var min overordnede chef i Afghanistan, ikke? Ja. Og specielt efter jeg selv blev befalingsmand og kom ind i lederrollen, så har jeg jo set meget af det, og jeg har også talt med ham efterfølgende. Meget, altså en stor inspirationskilde for mig. Ja. Meget stor. Ja. Og han har blandt andet skrevet en bog. Eller to, måske. Vi skal sende en link til dig. Jeg er ikke sikker på det. Den hedder Livsfarlig Ledelse. Mm. Det er vist ikke rigtigt. Jeg har selv hans bog, men jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Jeg har også læst den, men den er i hvert fald inspirerende, så vi kan godt sende en tanke til Kim. Ja, bestemt. Og det, som jeg tænker, at netop der har været nogle mennesker, mentorer, rollemodeller, lærer, eller hvad vi skal kalde det, som har hjulpet dig på et tidspunkt, så er det jo også det, at du gør nu. Fordi når vi siger tak her, så skal du ud og inspirere og hjælpe nogle andre. Ja. Hvad er det, du stadigvæk er din tilknytning til forsvaret? Jamen altså, vi har jo en reservestruktur i forsvaret, som man kan trække på. Og i og med, at jeg har noget civilt arbejde, så er jeg også blevet spurgt, om jeg vil fortsætte at have et ben indenfor med hjemmeværnet og forsvaret i forhold til med uddannelse. Så jeg er oversergent i dag og uddanner. Og jeg skal i dag nu her, og de næste 7 dage, skal jeg til Oksbøl. Ja. Ligger lige nord for Esbjerg. Ja. Og skal uddanne håbefulde sergeanter. Ja. Og guide og vejlede, og det er jo egentlig et eller andet sted også. Altså nu har jeg muligheden, og jeg har kompetencen til det. Så har jeg altid følt mig, at det var et kald, jeg skulle, også med den dyrebare erfaring, som jeg har nede fra sandkassen. Ja. Den kan du ikke købe for penge. Nej. Så det er jo også i høj grad noget af det, jeg bringer med, når jeg uddanner andre sergeanter. Ja. Og det tænker jeg også, og det er jo i den grad et også kendetegn for en mental vinder, at du en del af, og det kan være, at det kommer fra en opvækst, det ved vi ikke, men simpelthen, du vil gerne give noget videre, og gøre dem mentalt stærkere og ruste til det. Selvfølgelig også noget faglighed i sige, hvad skal vi gøre sådan rent teknisk. Jamen helt afgjort. Mm. Og det er jo også noget, der giver mig positiv energi, at det her med, at jeg kan give det videre, og jeg kan se på folk, at de sådan blomstrer. Mm. Og det, der er rigtig fedt her, det er, at jeg har dem i 7 dage. Ja. Ikke 24 eller 48 timer. Nej. Men jeg har dem her, så de når bliver trætte. Rigtig trætte, fordi de er ikke selv vant til at have den her fysiske belastning. Ja. Så der er både noget det fysiske, men der er bestemt også noget mentalt, hvor du hele tiden skal holde dem oppe. Ja. Og det er en fantastisk rejse bare på 7 dage. Ja. Men fra når de starter til de slutter, jamen det er lysår. Ja. Fra hvor de kom. Så det, jeg elsker det. Ja. Det gør jeg. Fantastisk. Ja. Jack, vi skal til at runde af, og der er jo lige et par spørgsmål her, som vi skal have stillet her. Ja. Mm. Fordi det ene spørgsmål, det er 3 gode råd til seerne og lytterne i forhold til det her med at blive mentalt stærkere, eller jeg ved ikke, om jeg skal kalde det for et bedre liv, men i hvert fald det her med, at den evne, du har til at udvikle dig og komme ud af komfortzonen, så du så skulle give 3 gode råd. Altså jeg tror, først og fremmest, så er det vigtigt at have et mål. Ja. Og det mål, det er i forhold til, det kan være træning, det kan være job. For mig, der betyder det utrolig meget, at jeg har et mål med det, jeg laver. Ja. Hvis jeg ikke har et mål med det, jeg laver, så svarer det lidt til at hoppe ud i en bil og køre, og det bliver også kedeligt på et tidspunkt. Og så personligt for mig, så mister jeg interessen for det. Ja. Det kan jo sagtens være folk, som måske har problemer med vægten. Jamen, sæt jer et mål, men målet skal heller ikke være uopnåeligt. Det skal heller ikke være for langt fremme. Sæt dig, at jeg vil måske, nu siger jeg bare noget, tabe mig x kilo. Mm. Men lad være med at kigge et år frem, fordi det kan virke så uoverskueligt. Mm. Så sæt dig et overordnet mål, og så sæt dig nogle små delmål. Nu er noget af det, og nu er noget af det. Og det er jo helt i tråd med maratonløbet, som du beskrev, men også titlen på vores podcast her, 1% bedre hver dag. Ja. Mm. Ja. Så det var det ene. Ja. Så det var det ene, og så, jeg synes, det er svært. Det er jo også igen det der med, hvad er det, jeg gør? Jamen, jeg gør det, fordi jeg får positiv energi af det. Ja. Og det nu er jeg jo så heldig, at jeg har en kone, som kan passe vores børn, og så kan jeg komme ud i de her dage her, og det giver mig rigtig meget energi. Ja. Og det giver mig også energi til
at når man kommer ind i det her hamsterhjul igen med børn og børnehave og arbejde osv., så find noget, mærk efter, hvor du er, at du bliver tanket op. Fordi nu kommer jeg afsted i en uge, jeg skal godt nok arbejde, jeg skal arbejde rigtig mange timer, men når jeg kommer hjem om en uge, jeg er fysisk træt, men jeg er mentalt tanket op. Ja. Så gør noget, der giver dig god energi. Giv dig noget, som giver dig god energi, og specielt i sådan en dag, som vi har, sådan en trumrum, som vi har i dag, hvor alt det skal gå så stærkt, og jeg kender det jo selv, jeg har 2 små børn. Ja. Altså alt er jo, altså lige fra om morgenen til, altså fra klokken 6 om morgenen til klokken 8 om aftenen, så er alt jo fuldstændig skemalagt. Ja. Og det bliver bare, altså det kan hurtigt blive kedeligt. Så det her med at give hinanden plads, min kone får jo også plads. Ja. Kom ud, hun skal også ud her i nu er det som mormor, der lige trækker de her 2 børn her og passer dem. Ja. Men så får Carina også lov til at komme, eller mulighed for at komme ud og være sammen med sine veninder og få det her break. Ja. Så det er også med at give... Så var det et råd også, eller var bare sådan en... Det er helt i allerhøjeste grad, hvis man kan bruge det. Fordi så jeg tænker da, det der med at give plads til hinanden i et parforhold. Ja, det er meget, meget, meget vigtigt. Ja. I hvert fald for os. Ja. Det er... Måske lige det, jeg har sådan, jeg kan faktisk ikke rigtig, om der er mere. Det er meget sådan, altså for mig sådan overordnet set, så er det det her mål. Mm. Hvad er mit mål? Ja. Og så vejen dertil. Ja. Mål. Gør noget, der giver dig god energi, fylder dig med glæde, og giver plads til hinanden i et forhold. Ja. Det er da 3 gode. Det håber jeg da, at folk kan bruge til noget i hvert fald. Det er i hvert fald noget, som for vores, for mig, til at føle, at man kan sige, at jeg lever, jeg kan lave nogle skøre, jeg kan godt lide skøre og skæve ting, som at løbe maraton uden at have trænet. Hoppe i faldskærme har jeg jo også prøvet. Ja. Og så du starter på vinterbadning også, kan jeg så lige spide ind med fra siden her. Er der en ting, jeg hader i den her verden her, så er det koldt vand. Ja. Men det, er de her, det behøver jo ikke at være så, så voldsomt. Nej. Det er de små ting. Det er de små ting, som ofte gør det godt. Ja. Og det her, så nu har det jo været meget op med vinterbadning, og som sagt, jeg hader at fryse, og jeg hader koldt vand. Men jeg tænkte, ved du hvad, det prøver vi. Og det, som jeg faktisk gjorde også, når jeg var nede i det her, det var, at og vi har været ude, hvor der var is på vandet, og alle de her ting, hvor jeg sådan, første gang, og det var igen det her med små delmål, og jeg havde sådan, mit mål er, at jeg kunne godt tænke mig at prøve at være under vandet, så, altså med vand til halsen, i 1 minut. Ja. Jeg startede på 10 sekunder. Ja. Fordi kroppen den fryser fuldstændig til, og du går nærmest i chok. Men det her med, og det synes jeg, det lykkes, at simpelthen komme ned i vandet, lukke øjnene, få styr på din vejrtrækning, og så gå ind i dit indre. Ja. Og jeg nåede at komme op på 1 minut. Og, respekt. Det var en lille sejr for mig, at jeg hader det som pesten. Mm. Men nogle gange så skal man også tænke på, lad være med at træne det, du er god til. Det har man måske tendens til. Mm. Men træn der, hvor man kan sige, at det kan jo være noget fysisk, men det kan også være noget mentalt. Ja. Arbejde med det. Fedt. Mm. Hvis du skulle give dit yngre jeg et godt råd, hvordan vil så lyde, og hvor gammel er du? Når jeg tænker på det her spørgsmål, så er det omkring, jeg vil sige her, 18-19 år. Ja. Det er for mig. Mm. Og jeg har været meget flyvsk omkring det, jeg har lavet. Jeg har rejst meget, jeg har været soldat, jeg har været guide, jeg har plystet mange ting. Ja. Og det er jo også noget af det, som jeg måske er blevet bedre til kontra for 7-8 år siden, hvor du interviewede mig sidste gang. Ja. Nu ser jeg måske tingene lidt mere op i fulde perspektiv. Ja. Jeg kunne måske godt i den alder have brugt en mentor, som kunne rette mig ind. Så i stedet for at være god til 5 ting, så være fuldstændig knivskarp på 1 eller 2 ting. Det er det, når jeg kigger tilbage, fordi så var jeg guide. Så kom jeg hjem. Så tog jeg ud som soldat, kom lidt hjem igen. Så savnede jeg guiden, så det har været meget sådan flakken rundt, men det har givet mig en masse ting i min rygsæk, som jeg bruger den dag i dag. Ja. Absolut. Men du kan ikke være, skulle til at sige, professionel, være super skarp på 5 ting. Men hvis du koger det ned og have en kost. Det har jeg aldrig nogensinde tænkt over i mine yngre dage. Nej. Men jeg har jo spist forkert, det kan jeg se den dag i dag. Ja. Jeg har måske ikke trænet nok. Altså med mit fodbold, jeg har ikke styrketrænet nok, men jeg har ikke haft nogen i mit bagland, der har sparket mig i røven. Orienteret, nej.
Det har jeg simpelthen ikke haft. Nej. Altså, jeg har ikke haft den fornødne opbakning fra mine forældre. Mine forældre har været ude at se mig fodbold. Jeg var så pære stolt, når de var derude. Mm. Men hvis du skal ned og blive rigtig, rigtig dygtig, så når jeg kigger tilbage, så kunne jeg godt have brugt en mentor eller en rollemodel, som går ind og siger, Jack, fokus. Mm. Ikke det her, det her. Hvis du vil det her. Altså, jeg kan jo tage et eksempel med min søster og min søsters mand. De er min niece. Hun er meget inden for ridning og er et kæmpe talent og er sin alder. Ja. Og der har de simpelthen sagt til hende, Julie, og det koster jo mange penge, det koster utrolig meget tid. Julie, hvis vi skal det her, så gør vi det 110%, ja. Så gør vi det slet ikke. Ja. Og det tror jeg egentlig, hvis jeg skal sådan summe det ned, det har været det, jeg har haft manglet i min opvækst. Jeg har manglet mine forældre, der har sagt, det er fodbolden, eller det er det her. Ja. Ikke alt det andet. Ja. Det er støj, hvis du vil det her. Mm. Så se tilbage, så er det det, jeg har manglet og gerne ville have haft. Ja. Super. Helt klart. Mm. Ja. Mm. Godt råd, ja. Som der garanteret lyttere, der kan bruge. Mm. Mm. Ja, hvis du nu skulle invitere nogen ind i Mental Vinderstudie her til podcasten, hvem kunne være interessant set fra dit perspektiv? Ja, altså det, som jeg var meget fascineret af faktisk, det var, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, en af de her guldfire. Ja. En, der har lavet, nu kan jeg ikke lige huske, hvad han hedder. Der er Eskild. Eskild Ebbesen. Ja, ja. Det, som fascinerede mig utrolig meget, det var lidt det, som vi snakker om her. Det var ned til mindste detalje for at blive verdens bedste. Ja. Det var lige fra årene, hvad de vejede, til balancen i båden, til du trækker der, så trækker jeg her. Ja. Altså meget, meget fokuseret. Ja. Både på det materielle, men også på det mentale. Ja. Og jeg synes jo bare, da jeg så ham, lave sit foredrag, altså jeg synes jo, medaljerne fortæller jo deres tydelige sprog. Ja. Og det er jo virkelig, altså en mental vinder for mig er jo en, der kan dykke virkelig dybt. Mm. Virkelig dybt. Ja. Og det må man jo sige, de kan. Ja. Så super. Nu var det lige, en af dem, som jeg kommer til at tænke på. Ja. Ja. Mm? Fantastisk. Ja. Jack, det har været en fornøjelse. Og tiden er fløjet afsted, synes jeg. Ja. Så tusind tak for, at du gav og giver et indblik i dit liv og være med til at inspirere jer, lytter og seere derude. Mm. Og kære lytter, vi gør det igen om en uge. Og hvis du synes godt om podcasten, så gerne give den et like eller del det med dine venner. Eller lav en anmeldelse af den. Tak for nu. Vi ses i næste uge. Hej.